Ja, nu er vi kommet til lorteskoven. Her er det gamle telt, jeg fandt i pornobutikken. Kan man så slå porno ihjel der? Ja, selvfølgelig. Men nu bygger jeg teltet, så kan I gå ud og finde nogle lorte. Så kommer jeg. Sådan. Ej, hvor dårligt. Måske kan man bruge dem her. Ja, det er da en god idé. Bang, bang, bang. Må jeg prøve? Bang, bang, bang. Ja, det er en god idé. Ja, så kan der slå porno i det. Ja, om aftenen altså. Det er bedre idé. Ja, rigtig bedre idé. Skal vi så også få et barn med, hvis du så kan være der? Det er ikke sikkert. Ja, jeg må kigge på. Det er en god idé, synes jeg. Man går ud og samle nogle lorte igen, som jeg allerede har tænkt det. Ja, kom så. Ud for nogle lorte. Kom, gullig. Mor, kom med. Det er der en lort. Tag den op i hånden. Så er der lige nogle flere. Mange flere lorte. Mange flere. Jeg kan da ikke bære det lorte, det lugter. I flere. Det var godt, børn. Vi kan bygge et helt bål af det her lort. Ja, og jeg har tændstikker. Jeg tror nok, det er kondomer derhjemmefra. Ja, men altså, jeg har også brugt dem, da jeg var fik 2 lorte. Vi kan tage 2 lorte ind til hinanden, ligesom når man onanerer. Og så kommer der lige pludselig ild. Det bliver så spermen, ikke? Ja, okay. Ja. Se, nu kom det. Ja! Yeah! Ej, hvor er det bare varmt. Se, det er min spermesuppe. Det er fra sperm. Ja, det smager rigtig godt, kan jeg godt sige, børn. Ja, må jeg ikke prøve? Ja, det smager rigtig godt. Ja, må jeg gerne smage? Jamen altså. Se, en hule. Porno. Se. Må jeg gerne smage suppen nu? Ja, selvfølgelig må du det, skat. Så kan vi også skrive til dig bagefter. Se, pæn og suppe. Tak. Far, kan du lide det? Det er rigtig dejligt, far. Men kan så ikke have få det til mormor i morgen? Jo, selvfølgelig kan vi det. God vits, far. Vi går ind og sover og laver lidt porno. Ja, okay. Kom så. Ind i teltet med jer. Ligner op. Gå ind i teltet. Far, bare kom. Det fiser lækker. Det fiser så lækker. Ej, jeg får ikke mere. Jeg må hellere sove udenfor. Det synes jeg er meget sjovere. Ja, godnat, far. Godnat.